Henrik Bak, så er det på lørdag, der er opstart i Herning Fremad seniorafdeling for både Jylland Serie C2. Hvad er dine forventninger til opstarten? Jamen, vi har haft en lang pause nu, kan man sige, og vi glæder os. Der er, folk glæder sig, folk har spurgt på træning, udover hvad vi har haft i vinterpausen, så det har været fantastisk, og vi er oppe på 45 tilmeldinger nu til på lørdag, så vi glæder os. Det er dejligt vejr. Der er ikke sne og frost, og ligesom det var sidste år, så det bliver fantastisk. Forventer man i Herning Fremad at se nogle nye ansigter til årets første træning? Ja, men der er både nye, og så er der folk, der kommer tilbage for lang tid skader, og det kommer til at give en god bred trup i Jyllandsen, og det vil jo selvfølgelig spejle ned på vores C2-hold, og vi står også med forhåbentlig til tre eller tredje hold, vi kan starte op i år med masser af folk til, så det er meget lovende. Det er rigtig, rigtig lovende i år. Så er der sket nogle markante ændringer i Herning Fremad hen over vinterpausen? Ja, det er jo klart, at vi mister vores topscorer Frederik Kold, som desværre skal ud og rejse i 4 måneder. Det er klart, en mand, der var så giftig og betød meget for os i efteråret. Det er en dyr mand at miste, men vi får vores målmand Sebastian tilbage, vi får Christian Weber, midterforsvaret, tilbage, og så håber vi jo selvfølgelig, at ikke at det er så alvorligt med Armin skulder, at han måske kan starte op i foråret, men det får vi en indikation på her i løbet af de næste uger, når han skal scannes igen. Så det er klart, at går han ind og smelter sig klar til turneringsstart, så har vi jo en ny bomber. Han har jo scoret uhyggeligt mange mål for os altid, så den er vigtig for os, at vi har en, der kan aflyse Kold, der stod i de rigtige steder, det har Armin også altid været kendt for, så vi krydser fingre. Og i marts, der hedder det en træningslejr til Antalya i Tyrkiet, nede på 5-stjernet hotel. Hvad bliver det for en tur? Det bliver en fodboldtur med fodbolden i højsædet forhåbentlig. Der er planlagt 10 træningspas og 2 træningskampe. Så det giver lidt sig selv, at det er 14 dage før turneringsstart, så det kan ikke... Selvfølgelig skal vi hygge os lidt, og vi skal også have en enkelt aften, hvor vi kigger på det tyrkiske natteliv, men i år bliver det væsentligt mere hård træning, og vi kan køre hårdere på, end vi kunne, da vi var stadig i januar sidste år, fordi det var tidligt, og folk var ikke i gang. Nu kan man sige, nu har vi 2 måneder i benene. Så vi skal ned og spille lidt god fodbold, og vi skal ned og nyde lidt sommer, og så har vi forhåbentlig vores eftermiddagstræning, hvor vi kan træne detaljer, både frispark, hjørnespark, lave nogle forskellige kombinationer, hvor vi måske nogle gange til træning herhjemme lidt degraderer den del af spillet, fordi vi ikke har to gange træning om ugen, og det kan vi bruge en uge på dernede, så det tror jeg, vores modstandere, de skal være opmærksomme på, når turneringen går i gang, at vi kan måske have en sjov ting i armen, der to. Jamen Henrik, som sagt, opstart på lørdag kl. 16, omklædt ude her fremad, og jeg har ladt mig fortælle, at hvis man ønsker at prøve at komme ud og prøve sig af på Jyllands 1 eller C2-niveau, så kan man skrive til Herning Fremad på Facebook. God opstartstræning, og held og lykke med sæsonen. Tak skal du have.